Den nye EU landbrugsreform, der skal træde i kraft, har vi kigget lidt på, og jeg forudser lidt, at vi kan løbe ind i problemer i forhold til levering af maskiner. Forstå på den måde, at hvis landmændene skal omlægge deres bedrift eller dyrke nogle andre afgrøder, så vil det skabe et behov for en bestemt type maskine eller en anden type maskine. Og det vil også kræve en investering, og plus at maskinen selvfølgelig skal leveres. Og med de informationer, der er i øjeblikket, er det svært, synes jeg, både for mig og også for landmændene, at vide, hvor man egentlig står henne. Så hvis man er i en situation, hvor man skal omlægge sin bedrift, så kan man faktisk ikke lige nu se, om hvordan markerne skal dyrkes, og man ved reelt ikke, om ens maskinpark er det, der skal være i maskinhuset, for at man kan dyrke jorden. I vores branche er leveringstiderne faktisk forholdsvis lange i øjeblikket i forhold til, hvordan det har været tidligere. Og det gør jo ikke problem mindre, at man til starten af 2023 skal opfylde nogle krav for at kunne få landbrugsstøtte, og måske har behov for noget maskineri til den tid, som skal løse opgaven. Det vil samtidig kræve, som det er lige nu, at man skal være forholdsvis tidligt ude og få investeret og få lavet en aftale omkring maskinen, for også at være sikker på, at vi kan levere grej, når man skal bruge det til næste år. Vi er i daglig kontakt med landmænd, som har spørgsmål til vores maskineri i forhold til udstyr og løsningsforslag og måder, at de skal kunne klare forskellige opgaver på. I vores kontakt, daglig kontakt, er der ikke ret meget fokus på den nye EU-reform og hvad det kommer til at betyde for landmændene. Og min fornemmelse er, at det ikke fordi landmanden ikke vil sætte sig ind i det. Det er nærmere, fordi han ingen information har fået, eller har svært ved at finde informationen. Modsat vil jeg sige, at jeg har også selv prøvet at søge information omkring EU's nye landbrugsreform, og det er rigtig, rigtig svært at finde nogle ordentligt detaljeret information om, hvordan at de nye krav bliver opstillet. Og jeg kunne godt ønske mig, at man fra Landbrugsstyrelsens og myndighedernes side gjorde noget mere ud af at informere gerne i en klar overordnet detaljer, hvordan at det kommer til at påvirke. PT virker det rigtig, rigtig tung information, det der er.